lejlighedsvis til denne aften har vi spillet det her nummer en tone højere, en halv tone højere, end vi plejer. Fordi at folk, de plejer at klage over, når de skal synge med, så er det meget svært for dem, fordi det ligger for dybt, ikke? Så nu skal I, nu skal I til at synge med, ikke? Er I med på den? Ja, juhu! Jo, men det er sådan noget eller moderne noget, man skal aktivere publikum og sådan noget, ikke? Okay. Skal, for eksempel, nu prøver jeg at synge for, ikke? Og så synger I med alle sammen. 1, 2, 3.